Hey, hvad så? Jeg har brug for noget sne. 500 gram. 500 gram? Hvidmåne brun, ikke? Sidst har vi. Morgen, nej, morgen. Morgen kl. 11. Jeg er her i morgen kl. 11. Sidst. Hvor fuck er han henne, mand? Hallo, hvor fuck er du af? Lad 5 minutter, mand. Du skulle være her for 5 minutter siden. Skynd dig. Hvad så? Fuck er pengene henne, hva'? Jeg har ikke nogen penge. Hvad snakker du om penge? Du er ikke en del af aftalen, det her. Jeg ved det godt. Jeg kan skaffe dem i morgen. I morgen, hvad snakker du om? Jeg skal have dem nu. Jeg har dem ikke. Jeg har brug for de penge, siger jeg til dig. Pisse. Jeg har ham. Jeg kommer med ham. Nå, nu skal vi se, hvad der ligger i posen. Det er så røv. Så er det en fucking luder, mand. Fuck siger du, din luder, hva'? Hvad laver du? Hold din kæft, Jeg mand. har dine penge. Har du pengene med, eller hvad? Nej, på mig. Lad mig bare. Stil mig fri. Nej. Opstillet, så lad mig høre dig råbe fuck politiet. Er du også blevet snydt og brugt af Folketinget? Så lad mig høre dig råbe fuck politiet. Står du ved din mening til demo, når du er omringet? Så lad mig høre dig råbe fuck politiet. Så er det mediernes opdigtet overholdt billede. Så lad mig høre dig råbe fuck politiet.